Jamen, jeg tager jo kurset, fordi det giver mig mulighed for at udvikle mig selv som menneske, og også observere mig selv som menneske. Også i forhold til en travl hverdag, hvor det nogle gange kan gå meget stærkt og glemmer lidt. Og der kan jeg godt lide at få tid, og så kan jeg tage det med videre i min hverdag, og så blive mere bevidst i min hverdag. Og det synes jeg jo det er skønt. Og så kan jeg godt lide alt det omkring, igen polariteterne mand-kvinde. Hvad er det, vi går og spiller ud? Hvad er I som mænd, og hvad er vi som kvinder? Det potentiale, der er der i, så bliver det til sådan en mixmask. Faktisk var det fordi, at tantra har interesseret mig i det sidste års tid. Jeg var startet på at lave noget tantra-lignende i det forhold, jeg var i før. Jeg opdagede hurtigt, at tantra er mere end et møde mellem to mennesker og en anden måde at have sex på, men at det faktisk er man kan sige, der er et livssyn indeholdt i det, en åbenhed indeholdt i det. Primært det at være med det, som er. At vi har været på flere kurser før igennem de sidste par år i virkeligheden. I Tigerens Rede startede vi med. Det var egentlig fordi, der var nogle ting, vi syntes var lidt svært. Jeg har i hvert fald en oplevelse af, at hvis der går for lang tid, uden at man ligesom får input udefra, eller lærer noget nyt, eller bliver udfordret på nogle ting, så mister man lidt perspektivet, og så skrider det. Og så falder vi ned i de ting, som også var svært til at starte med, som er de samme konflikter, og lidt den samme svære måde at tale på. Så jeg oplever i hvert fald, at jeg har meget brug for, at vi kommer nogle steder hen, hvor der er, hvor der er nogle andre, der har erfaringer, som vi kan trække på, og som kan hjælpe. Og der er noget med tiden, ikke? Det tager noget tid at komme derind, hvor man rigtig åbner, og hvor der kommer sådan, det store ryg på. Der er her efter nogle timer, der er modstanden ligesom sluppet, og der bliver åbnet op for nogle andre kræfter, ikke? Som giver noget mere. Vi slås mere her, og vi danser mere, og vi græder mere, og de kræfter, der nu kommer i spil. For det første er jeg glad over igen, at jeg har kunne være mig selv og komme som den jeg var, og jeg kunne blive rummet med det. Jeg havde også det, som var mere på tværs eller kritisk. Et eller andet sted var det nogle ting, der blev mere tydelige for mig. Jeg vidste godt, de var der, men oplever at have lavet meditation, hvor jeg egentlig bliver ked af det, og egentlig mærker noget sorg, og så går jeg ind og laver en øvelse. En tillidsøvelse, vil jeg jo næsten kalde det, og hvor det ender med, at vi, først sådan faktisk næsten et ukendt menneske, man har kendt et halvt døgn, uden sådan rigtig at kende alligevel. Og så lige pludselig opleve, jamen han stod der jo faktisk alligevel, og han blev stående. Og det endte med en skøn slåskamp, hvor vi grinte helt, hvor det blev så let, og det blev jo så befriende. Og det var rigtig rart at opleve. Udgangspunktet for meditationen var sådan et grundmantra, som er, at jeg tager imod det, der kommer. Jeg giver slip på det, der er. Og så en øvelse på at gøre det personligt. Og så kom der også et mantra, som handlede om at give slip på de tæsk, livet har givet mig, og tage imod den kraft, som kommer fra verden til mig. Tage imod den og kunne tage den ind og bruge den. Og faktisk var det også meget kraftfuldt at få den del igen, som handlede om at give slip. Det var kraftfuldt, og der var sådan helt det der ord tæsk, den måde det kom på fra resten af kredsen, var sådan, der kommer en kraft her, som kan hjælpe mig med at give slip på de tæsk, livet har givet mig, og som giver mig nogle begrænsninger. Så det er rigtig fint. Noget af det, som vi har arbejdet med på det her kursus, er gabet. At acceptere, at nogle gange så kommer man ud på
på nogle områder i sig selv, møder nogle områder i sig selv, hvor man overhovedet ikke er på hjemmebane. Altså, hvor tingene, hvor man møder for angst, eller vrede, eller er provokeret eller trigget. Og det er en del af processen at ture møde også de svære følelser. Og så vide, at når man går igennem processen, så kan de løsne sig. Man kan komme ud på den anden side. Så det er også en proces, som kræver noget mod. Jeg forsøger at tage det videre med mig, at være modig med det. Og det at vide, at andre har gået vejen før, og det at genkende de processer, der er, det gør det nemmere at bevare mit eget mod. Vi har lavet en del af sådan nogle øvelser, hvor at man skiftes til at føre en spejløvelse, hvor man skal prøve at spejle den andens bevægelser helt langsomt, og nogle forskellige øvelser til musik også, hvor vi har skiftet til at have lukket øjne og følge, ligesom have hånden for eksempel på den andens hånd eller den andens hjerte, og så følge rundt. Og Thomas og jeg har så lavet det som par, fordi vi jo er her som par. Det har været nogle gode øvelser, synes jeg, for mig, og har givet i hvert fald har skabt noget bevidsthed om hvor meget kontrol jeg har i det daglige, hvor meget jeg gerne ligesom vil styre, hvordan tingene skal være, og hvad det er for nogle ting, der er på spil, når jeg skal gøre noget andet end det, som jeg synes har været øjenåbnende, har givet mig et lidt andet billede af, hvem der har ansvaret for nogle ting i vores forhold, kan man sige, som jeg glæder mig rigtig meget til at komme hjem og arbejde med. Og ja, for mig er det noget med tillid også. Ture have tillid. Jeg har stået alene i mange år, og så er det også mig, der er en charge, og mig, der men har også brug for alene. Og det der ture have tillid til, at det at opdage, jamen det kan jeg faktisk godt. Både det at ture have tillid til mig selv, at det kan jeg faktisk, og det at der faktisk også er en, der bliver stående. Ikke? Det betyder rigtig meget på mig. Altså, det er det, der gør indtryk på mig, og det er det, jeg kan bruge de her kurser til at gruppe tryghed, der opstår og udforske lige så stille.